Sådan. Ja, nu filmer vi begge to. Ja. Nu skal vi bare afsted. Vi er lige ved at gå. Og der står Alma. Der står Sander. Ja, med min telefon. Skal vi gå den vej? Jo, jeg skal lige til at spørge. Hvor lige en smule vej igennem. Dåse. Tak for en cola. Jeg har fundet en cola. Hvis der er nogen, der har smidt den her cola, så mange tak. For så drikker jeg den. Pis! Der var ikke noget i. Dem, der har smidt den der, I må dislike. For der var, I gav mig lige en gave, så var der ikke noget i. Skal vi tage en anden vej? Eller... Og der bor min farmor. Der. Er de færdige overhovedet? Min fars cykel er her. De er sikkert indenfor. De er sikkert indenfor, for derhen er de i gang med at lave et drivhus. Og min fars cykel står der stadigvæk. Så min far er der endnu. Men så er vi hen ved vejen. Den største vej kender I kværs. Så er det den eller dem. 1, 2, 3, 4. Jeg er sikker. Men mig og Alma, vi følger jo hinandens kanaler. Og min hedder Alex Jensen, selvom jeg hedder Sander. Og min hedder bare Alma Mathie Holm. Ja. Så. Men vi går igennem til mig, så henter vi nogle grene. Skal vi sige det? Til bålet. Så vi kan... Det er bare til jeres bål, hvis I nu vil lave andre gange. Ja. Der, I, og jeg har... Er det vådt? Nej, det er meget tørt. Men jeg har knækket det med min jernstang, jeg havde fundet. Så det var lidt nemmere i stedet for de der pinde. Så det ikke knækker. Og der er rigtig mange pinde, så I taber. Vi taber løs. Men der er et flag foran vores dør, som der viser til vores hule. Det er jo bare en gren med blade på, men... I går ind og liker den video. Smadre like-knappen. Ja. Så den er helt færdig. Ja. Den må ikke leve. Den må kun leve på YouTube. Ja, den må kun leve på YouTube. Ikke andre steder. Ja, så dræb de andre, der er i virkeligheden. Yeah. Så vi får likes. Og ikke de andre populære YouTube. Men jeg vil... Er dit snopper gået op? Det er godt. Jeg går bare over. Pas på. Mik. Pas på mig. Vi laver en video. Ja. Vi laver en video. Filmer. Ja. Du har fået nogle kommentarer på din YouTube-video. Må jeg se det? Der er nogen, der har... Og det er nogen fra andre lande, der har skrevet noget. Oj, fra så, andre lande? Det er deroppe på mine. Det var den der. Åh, jeg har fået mange likes. Okay. Jeg har fået rette på min. Der er en, der skriver Esther Schaffer. Jeg kan ikke vide. Så er der en, der skriver Beautiful. Og en, der skriver Love It. Jamen, hvor mange likes havde jeg? Jamen, det er sådan noget, han står og filmer ud. Den hedder Verdens Bedste Natur. For at prøve lige at vise den igen, hvor mange likes har jeg. Over 100. 122. Kom. Stivt. Hey, kan I spise sammen med aftensmad? Ja, det kan vi det godt. Det kan vi godt. Det skal I bare lige opføre. Okay. Vi skal lige op og hente nogle grene til Tamara, hvis de nu vil lave bål. Igen. For jeg har hugget nogle grene stykker. Ja, det er jo bare lige min far, der kommer afbrød, og så skulle jeg lige se et par ting, men... Det var på grund af, hans video havde fået et eller andet med. Mange likes. Ja. 102. Et eller andet. 100.
220. Ja, 220. Og det er fandme mange likes. Ja. Men, så det betyder, at jeg er mere populær end Alma. Ja, men jeg er nok også lige på for mig. Ja, så jeg er jo også lidt mere populær. Men du er stadigvæk højere end mig. Det gør ikke en mere populær. Nej. Overhovedet ikke. Det handler... Det faktisk er ældre end mig. Det handler bare om at være god og gøre andre folk sjove. Jeg er ved at dø af varme, Alma. Mig? Jeg synes, det er mig. Ja, men... Du siger, giv mig de der skole, du siger, de der skal spille, og så spiller du bare rundt. Jamen, hallo, nu laver jeg kun de der... Den bille, det er en af de giftige, hvis man spiser dem, eller... Eller... hvem spiser giftige biller? Men hvis... Eller de er ikke giftige. Kun hvis man træder på moral blodet. Yep. Og... Spidsmus. Og her, der er mig og min lillesøster Frede. Vi mangler bare lige blomsterne. Her, der er min motorcykel. Det er påskehans. Har den lagt noget? Ja, vi har bare samlet alt. Træet ligger op ved vores hule. Hey, I skal lige se flaget. Her er vores flag. Det er vores kedelige flag, men det står her. Så når I ser Valentof 10, og I ser der flag foran dig, så må I ikke gå ind, men I må banke på og sige, er der en populær dreng herinde? Og så kommer jeg hen og siger, hvis I vil have en autograf, så får I. Men jeg ved bare ikke, om vi har papir nok til mange. Prøv at se, der ligger grenene. Ja, og det samme med mig. I må rigtig gerne banke på. Men det er bare, når vi ikke er der, vi ikke låser. Hvad hedder min gade? Min gade? Det kan jeg ikke huske. Men når I ser... Det er gade nummer 25. Ja. Og I må gerne komme og banke på. Ja. Men, det er jo tøft. Ja, men I skal bare ikke banke på, når I kan se, der ikke er nogen bil. Og I må heller ikke bare smadre ind uden at banke på. Først husk at banke. Jeg har ikke nogen ringklok, så I kan bare banke på. Ja, men ved mig, der må I ringe på og banke på. Skal vi tage nogle grene med derhen? Okay. Vi kan spise her. Jeg tager lige nogle grene. Jeg tager lige nogle. Er vi egentlig selv her? Ja. Hold ved. Bare med kameraet. Oj. Der ramte jeg lige. Er I okay? I hvert fald. Hej. Vi fik lov til at gå en tur, så laver vi en video. Men hej. Vi skulle bare hente noget træ til. Bål. Nej, til bål. Men skal vi tage og gå tilbage, for min er på 8 minutter og 50. Hvad? Ja, så. Det var min. Godt. Vi startede med samme tid. Nej, ikke helt. Ikke helt. Men. Okay, din er nok lidt mindre. Jamen. Så går vi der tilbage, og så kan vi stoppe videoen derhen, og så... Ja. Er bilene... Den er væk. Der ligger den. Nej. Nej, vi skal bare have sådan nogle her. For det er bål ude for. Jeg dræber lige bilen. Nej, Sande. Det er en ond en. Du skal lade være med at dræbe den. Okay. Kom, Alma. Hvor mange vil jeg dræbe? Men... Det var ligesom, hvis du var vildt fra nogle andre. Og de dræbte mig, ja. Og trådte på mig. Ja, bare på grund af, at du var giftig. Det kunne du ikke gøre så. Næ. Kom nu, hvor fint.
Hold op, det begynder at blive lidt. Det er hårdt i mine arme, men jeg kan godt klare det. Skal jeg sætte det der træ, eller vil du prøve at holde det? Jeg holder det derhjemme. Jeg har forresten fået en ny telefon, så hvis min stemme er højere eller sådan noget, så må I gerne smide et ordentligt fucking like. Også til Almas kanal, for hun har også fået en ny telefon. Jeg tager lige den hemmelige vej. Upsi, hvor jeg er dum. Der er en, der er i gang med at bygge derhen. Men der er det brændte hus. Solen er i tænder i dag. Den driller. Men det er også godt vejr. Lige nu der kan man bare tage ud. Og så gå ud til stranden og snakke med damerne. Eller når det er sommer, så kan man gå ud i stranden og sige hej damer og hvad så. Men hvis man nu har en kæreste og... Jeg tror, det er med en time med mændene. Ja, men... Det er ikke kun damer, man kan se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Vi har 1 pind, 2 pind. Nej, 1, 2, 3, 4. Vi har 4 pinde. Nej, 1, 2, 3, 4, 5. 5 pinde. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, 5. Min buks er ved at ryge ned. Og din snop, hun er gået op. Jeg håber ikke, de ryger så langt ned, man kan se mine underhyler. Så... Hvad? Har du ikke gaver til mig? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke noget om det. Har ikke købt en gave til mig? Jeg ved det ikke. Okay, skal jeg sige det? Jeg ved det ikke, og jeg mener det. Det er ikke for at lyve eller sådan noget, men jeg mener det. Lillefinger. Hvad tror du? Lillefinger. Hvad tror du? Jeg tror, at vi ikke har købt nogen endnu. Men vi skal nok men købe nogen. Der er nu også et par dage til. 8 dage til min fødsel. Hår, så skal vi fandme skynde os. Så skal vi til at skynde os med at købe. Men jeg har en idé til. Jeg kan godt sige de ting, jeg har en idé til at købe. Kængurustylt får du, eller andre slags kængurustylt, og sådan en sko, hvor man kan hoppe højt. Er dem, der er virkelig til at få, måske? Er det dem, der er bedst kan lide at... Du kan få en kængurustylt, eller sådan nogle tunge jernsko. Ja, dem vil jeg gerne have. Sådan tunge jernsko. Ja. Det er ikke sådan noget her, det er bare en jern, ja, som der er bøjet, og så kan man hoppe højt. Det er sådan ens fod, den er så højt op her. Og så er det bare jern med en demsedut med en fjeder, og så kan man hoppe. Hey, det der er den samme bil, som jeg har. Ja, det er den samme. Bare lidt anderledes form. Men det er fedt. Skal vi viske noget? Ja, men vi ses. Moin.